Hej så alle sammen, og i dag så skal vi altså spille Fortnite OG sammen med Magnus. Og vi ligner altså selvfølgelig bare Pleasant Park. Kom så Magnus, mand. Kan vi lige få et win her? Yes. Kom nu lidt, mand. Jeg er sådan en ratatatar. Magnus har en ratatatar. Kan jeg få noget ratatatar i kommentarerne, mand? Bro, jeg har nades. Hvis du gør det nades af mig, ikke? Vi er faktisk de bedste venner. Sådan, jeg Er I allerbedste venner? Hvad? Er du bedste venner med Nates? Ja, bro. Jeg er sindssygt med nades. Jeg går over i huset siden af. Hvad med AIDS? AIDS. Magnus, du skal ikke snakke om AIDS, bro. Altså, Venom er stadig en lille dreng, der sidder i AIDS derude. Det er ikke synd for ham. Jo. Nej, det er Okay. ej. Du mener at sige, wow, fuck dig. Få et liv. Fuck dem. Der er nogen herinde, der er cracked. Vi har en shot. Det er en punkt. Ja, jeg vil gerne lige finde en shotgun. Der er to faktisk. Det kunne være fedt, hvis man lige kunne finde et shotgun i det her spil. Okay, det kunne også være fedt, hvis ikke man laggede så fucking hårdt. Jesus Kristus. Jesus Kristus, Jesus. Der er tre i det her hus her. Det er, jeg tror altså, han kan. Good job. Der er en AIDS. Nej, okay. Kom, det er Nok. okay, vi Jeg hopper nok bare den ned. ene. Der er en her. Finish! Hvorfor er der en over os, bro? Magnus, hvorfor Det var er der lige en ham her, der over ikke kom os? til Du at sælger, Magnus. Okay, Magnus kukker. Jamen, lige Hashtag kunne- Magnus kukker. Lad os få noget hashtag Magnus kukker i chat. Magnus kukker. Magnus har ikke en shotgun, han skal heller ikke bruge en shotgun. Han skal bare op ind i boksen til en, der har en shotgun. Det er et godt kald, Magnus. Jeg ville skride, hvis jeg var dig. Jeg ville Nej. meget skride, hvis jeg var dig. Okay. Yes. Videre til game nummer 2. John Dye. Yes, Magnus, stop med det der pis, mand. Nu er det altså game 2, vi gør. Nu skal vi lige logge ind her. Du kukkede ikke sidst. Jeg er meget skuffet. Nej. Jeg ved ikke. Skal vi prøve at lade den Dusty Depot, der tror jeg ikke er så mange med. Yes, lad os lande. Nej, vi lander sgu Loot Lake, Magnus. Loot Lake. Der er i hvert fald ikke noget her. Jeg tænker, at jeg lavede sådan en loot dog. Jeg lander midt ude i laken, mand. Loot. Jeg skal have noget fucking umuligt, jeg ikke kan finde loot i Loot Lake. Det er faktisk rimelig Jeg føler mig lidt scammet, hvis jeg ikke kan finde 2 pumps i Loot Lake. Ja. Bro, man skal bare have 2 pumps, så bare dobbelt, og så bare bang. Noget dobbelt pump, det er altså bare crazy. Det er det virkelig. Det synes jeg fucking fire, at de er altid tilbage. Men hold kæft, hvor er det sløset, at de ikke har taget OG og lige gjort det fuldt ud. Og lige gjort sådan så movementet af OG, og man ikke kan poppe Bixi, mens man går. Der synes jeg, at lige de kunne stramme sig lidt op. Det var som om de kunne til at starte med, men så havde de en deadline, som de ikke helt kunne nå os sådan. Ja, bro, de kunne ikke. Og det samme med duos, bro. De har heller ikke lavet duos, de har kun lavet squats. Det er altså også derfor mig og Magnus vi døde i første game. Altså sådan, det er ikke fordi mig og Magnus vi... Okay, jeg vil ikke lyve, mig og Magnus vi er pissegår. Men sådan, det havde været lidt nemmere, hvis det havde været duo. Det tror jeg også. Så kunne vi måske have haft en chance, ikke? Det tror jeg også. Og jeg har en pump og en tag. Jeg har bare en tag. Sniper. Jeg viber lige nu. Ja, prøv at se, det her med, tager 1 sekund, når man begynder at poppe, og så popper den bare sådan løbende. Det synes jeg altså godt lige, de kunne tage sig lidt sammen med. Bare på 5 sekunder, hvor det var den gamle animation og det hele. Ja, præcis, og man ikke kan bevæge sig imens. Altså, sådan, det er sådan lidt, ja, altså sådan, når du laver OG, så lav det dog ordentligt, mand. Det er jeg faktisk rimelig skuffet over. Øj, bro, nades, bro, jeg kuggede hårdt med nades sidste game. Det gjorde jeg altså. Det gør du virkelig. Var det OG bursten, det her? Ej, bro. Altså, jeg har aldrig nogensinde spillet med den før. Jeg har kun spillet med Famous. Ja, gud, det er altså ikke. Jeg er ikke en ægte OG, mand. Det er sgu ikke nogen hemmelighed længere, men det er altså ikke. Ej, man kan ikke svømme, bro. Man går i vandet. Okay, det er til gengæld fedt nok. Og man kan ikke sprinte i vandet. Til gengæld kan man bare hoppe, og så går det fucking stærkt.
Det ved jeg ikke, om man kunne dengang. Kunne man det dengang? Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis der er nogle ægte OG's. Så skriv lige, om man kunne det dengang. For jeg ved det ikke. Jeg vil lige give dig en song recommendation. Hvad? Du til at dum. Eller du. Du skal ikke sidde og reklamere for musik, Magnus. Det er en thailandsk sang. Du skal ikke sidde og høre til thailandsk musik, altså. Kæft, hvor har jeg et dårligt loot egentlig. Altså, jeg er skuffet over Loot Lake. Jeg har en blå af som mit bedste våben. Jeg har en blå sniper som mit bedste våben, og så har jeg en grå tag og en... Og man kan også sådan kaste ting, har jeg lige fundet ud af. Hvad? Man kan også kaste ting, har jeg lige fundet ud af. Ja, det kunne man sgu ikke dengang. Men i det mindste kan man have 999 mats. Kan man det? Yes. Okay, det er nice. Så kan jeg sgu da godt komme i gang med at farme, mand. Ja. Okay, det er nice, man kan det. Det er positivt. Det kunne man ikke engang i... Virkelig positivt. Okay, Magnus, så lige finde nogle mennesker, vi kan plukke i hovedet, mand. Nu føler jeg, at de har en loot, god som jeg idé. kan bruge. Så lad os lige finde nogle mennesker. Jeg kan se Åh, nogle der er bygges, nogen, der der bliver bygger bygget der. derovre. Yes. Det er jo den samme tankegang. Oj, så jeg kom der snipe. Fuck. Hvis Frø rammer det her sniper, så skal jeg alle sammen. Alle sammen subscribe, hvis I rammer. Fuck, jeg missede. Der. Jeg missede det. Måske ikke gå over Ludvig. Jeg går udenom, jeg går sådan omkring den. Jeg tror ikke, Bag den. de rebooter, Magnus. Tror jeg også, de gør. Jeg tror, de har reboot. En not. Push. Men jeg kan ikke rigtig push færdigt hurtigere, fordi der ikke er nogen mobility. Det er også lidt galt. Kan du så bare spraye? Nej, jeg pusher bagved. Og på de her OG lyde, ikke? Det kan jeg så også noget. Det kan noget. Det kan noget. De er i den boks der. Og jeg bliver snipet bagfra. Heldigvis misser han. Det er nostalgisk, selvom det ikke er nostalgisk. Der er en mørke. Der er to. Der er to på mig. Og jeg bliver snipet fra et andet sted. Magnus, jeg kunne måske købe det. Det er også. Der er tre på mig. Der er to squats. Altså, jeg kan sgu da ikke egentlig tre. Der er nogen, der kommer et squat bag for third party og bro. Men som om det ikke var træls nok i forvejen, at de spiller squats. Men at de så fejler et squat, og der kommer et squat bag for third partyer. Altså, som om det ikke er træls nok i forvejen, at der ikke er duos. Fortnite-duoerne kan bare ikke lide os. Ja, yes, det var third partiesne, Magnus. Ja, så må man vel håbe, de tager det andet hold. Men altså, sådan, hvorfor skal der være så mange third parties i det spil? Det viser bare, hvor dårlige folk er, altså. Jeg er rimelig sikker. Det kan godt være, at vi er pisse, og det kan godt være, at vi døde også foran i sidste game, og jeg er allerede død igen. Men det er mindst i stedet, jeg kunne vinde i en VM mod alle de her følger jeg. Jeg tror også godt, jeg kunne vinde. Altså, Magnus, det her, det skal på YouTube. Du kan ikke stå og vise din store, fede røv nu. Nå. Begynd lige at lave party hips. Ja. Magnus kukker hårdt. Og 24. Hashtag Magnus Cook. Det gælder om, at du skal push. Det skal du så ikke gøre længere. Jeg skulle til at sige, det gælder om, at du skal push, så der kun var én. Og så vil du tage min 1v1. Men lige snart der kommer 3 eller 4 på dig, så er du sådan lidt kogt. Du har en H. Jeg har en øje. Bro, det er jo helt ulækkert at se på, hvordan man løber. Altså sådan den der måde, du løber og bevæger på. Det er sådan helt... Jeg håber, han dør til chatten der. Nå. Jamen altså... bro. Jeg er så lidt skuffet over OG indtil videre, det må jeg så sige. Og det er ikke kun fordi vi er dårlige. Ja, lad os spille endnu et game. Vi er altså nødt til lige at logge ind, bro. Vi skal lige have et win her. Altså ellers bliver det slet nede med en kedelig video. Jeg vil skal spille noget Morocco-musik. Vil du høre til Marokko-musik? Yes. Fuck det, vi kan 900 match, der er Skybase. Kom, vi lander Warning Woods.
hedder det det? Jeg tror, man får Wailing Wailing Woods. Woods. Ja, vi lander Wailing Woods, bro. Man kan ikke redde sig selv på full damage, by the way. Man kan, Der er ingen, kan man ikke redde sig selv på full damage? der er ikke nogen måde at redde sig selv på full damage på. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det er også godt, for så forventer folk ikke, at vi skybaser. Og jeg lader det. Nej, bro, land med mig, bro. Vi spiller squats, altså ikke. Altså sådan, hvis der lander nogen, så er jeg bare købt. Nej, du har ham. Damn, Magnus. Bro, der lander jo et squat med mig. Men Magnus, du bliver nødt til at lade et andet sted. Hvorfor? Men du sælger så hårdt, mand. Jeg kan elske alt det her herovre. Men bro, hvorfor lander du ikke bare med mig, altså? Så kan vi pickaxe dem sammen. Det er smart. Men så er det stadig 4 mod 2. Ja, men altså, jeg skulle have bedre en chance, at det er 4 mod 2, når det er 4 mod 1, ikke? Altså, Magnus, er du overhovedet gået i gang med at farme matchen? Nej. Fuck, Troels. Nå, men det skal ikke sige. Men er du helt tabt? Okay. Er det hvad hvis du skybaser, og så er det, at jeg sådan, kan revive det, hvis du bliver skudt ned? Nej, bro. Vi går all in, bro. Vi skal have noget content. Nej. Enten så vinder vi sammen, eller også så dør vi sammen, Magnus. Sådan fungerer det. Og jeg kan ikke kravle op af en fucking bakke. Men hvad sådan vil vi til sidst? Tag nogle nades, gør et eller andet. Jeg er ligeglad, bro. Vi sætter alt. Altså, det kan være, at de dør i stormen, bro. Lille guldsniper! Nu kan vi være på, men det er ikke OG-logo. Det var ikke en recreation af Vigus. Lille sniper, som han har på Twitch. By the way, hvis I kender Vægge på Twitch, så er jeg så gået glip af noget. Så gå lige ind på Twitch og søg på Vægge, eller gå på YouTube og søg på Vigus Horne. Han er sgu den bedste content creator her i landet. Jeg fik en af de der mærkelige traps her. Og jeg vil have pusher 2. Så jeg er rigtig skurlig ud. Kan du markere, hvor de er? Jeg har en sniper. Hvad? Jeg har en sniper, bro. Markere, hvor de er. Det kan ikke rigtig markere. Er de sådan lige på dig? Lige på. Ja. Så du skal ikke nødt for en match. Så er han ikke det. Jeg dræbte ham. Ejo. Han er ikke på ben, han er ikke på ben. Jeg dræber ham. Missil, så fik ham. Er de begge skudt ud? Ja. QS. Er der nogen? Eller nej, der er ikke nogen. Men bro, synes jeg vil tage op på high ground, ikke? Men så er der fucking træ i vejen. Altså sådan, hitboxen på de her træer er altså mere kogt end Peters Hairline. Og det mener jeg. Altså vores gamle lærer Peter. Ja. Bro, Frederik, det sygeste skete lige, ikke også? Så ja, han dræbte mig, ikke også? Ja. Men så gik han ind for finish, og så det der ceiling hvor jeg fik dræbt ham. Magnus, du er bare sådan 20 steps ahead. Jeg har et medkit. Okay. Så Magnus, han er bare 20 steps. Der er 979. 3 der. Ja, så er der sgu da ingen grund til at sidde og få mig 3. Okay, jeg har fundet nogle container, så kan det være, at jeg kan få noget metal. Der er nogen, der har rebootet her. Der er en box, der er rebootet. Der er også nogen, der har været her. Der er en box, der er rebootet. What? Er der nogen, der har været her, hvis der er nogen, der har rebootet her? Det synes jeg ikke. Jo, du glitcher, bro. Jeg har lige farmet den samme container 2 gange. Det er bare dobbelt som en med. What? Der var 2 container inde i hinanden der. Så I det? What? Okay, bro, det var sådan lidt mærkeligt faktisk. Det var faktisk sådan... det er der også sådan der. Prøv at se, hvordan den glitcher. Prøv at se, hvordan den glitcher. Se, nu har jeg farmet den 1 gang, og så kan jeg farme den igen. Okay, det er faktisk sygt nok. Hvad fanden er der lige sket der? Der er sgu vist en, der faldt i søvn på sit keyboard. Så kommer stormen, Magnus. Gør, Magnus, vi starter Skybase. Det var sådan en OCD. Når vi begynder Skybase. Nej, Skybase var for sjov. Men du ikke de her skud sådan den der rejse. Du gør det selv. Hvad er det lige meget? Hvad? Lige meget. No questions asked.
floor. Så man ikke kan se så godt. Floren? Ja. Og så kommer der bare sådan en mand på et julehestbane. Det var sådan en dame. Okay, my bad. Jeg troede, du var en mand, Magnus. Ej, det er du faktisk ikke. Det er min fejl, du er en dreng. Ja. Vi kan jo ikke nå hele vejen ind i zonen på. Hvorfor skal zonen også være så langt væk, og hvorfor skal det være så svært at få match? Er du på vej ned igen? Magnus har jo set, hvor langt væk zonen er. Nå ja. Jamen, Fortnite kan sige, what the yeah. Er du bange nu? Bro, lige pludselig så begyndte jeg bare at slide på galenderet. Oh shit. Altså, hvad fanden? Altså, Magnus, kommer du ned igen? Jamen, jeg har en hurtigere metode. Du Jeg ved skal godt, bare vente til du kommer ned. altså sådan, du ved godt, vand, det er ikke sådan blokker fall damage. Jeg skal ikke hen til vand. Jeg har en teammate. Okay. Jeg er sådan en bad girl. De der Jeg vil kaste lidt. 99 point. Jeg ramte faktisk 99 ud. Det er jo sindssygt. Jo. Ja, på mig. På mig. Jeg Ja, tog okay. på Magnus. Jeg var 4. Du ved så, jeg storm 2. De er videre. Det er fordi, de ikke har bandage, mand. Så skal vi bare ind i zonen, Magnus, før vi dør. Jeg er helt enig. Ja. Det snakker. Der er no way, jeg ikke når på mit fucking bandage liv. Yeah, yeah. Ej, okay, Skellstorm fucking 5. Jamen, det er det super så hårdt. Jeg kan ikke lide det her spil mere. Okay. Det er derfor, vi skal se endnu et game, Magnus. Okay, guys. Bare lige sådan en lille hurtig info, så er det klokken nu altså 001. Det vil altså sige, at nu er det ikke længere den 6. december, nu er det den 7. december. Derfor kan vi åbne vores julekalender for i den 7. december, så det gør vi lige. 2 sek, Magnus, henter med julekalender, vent med at unbox. Yes, yes. Okay, så har vi altså lige fået facecam på her, ikke? Men det gør jo lige, at jeg skal skifte stol. Her har vi altså min julekalender, så Magnus, er du klar til, at vi unboxer? Yes. Okay, jeg tæller ned fra 3. Hvor har vi den 7. henne? Jeg er ikke god til at læse på hovedet, Magnus. Der har vi den 7. helt dernede i hjørnet. Er du klar, Magnus? Ja. 3, Yes. 3, 2, 1. Åh! Hvad er det? Crispy caramel! Jeg fik crispy caramel! What? Hvor sygt, Magnus. Jeg fik crispy caramel. Det er en verdenssensation, det her. What, bro, det her, det gør. Det her, det kommer til at gøre, at vi vinder. Trust, det gør. Over i det normale sæde igen. Så har vi altså fået facecammet på. Det kan jo også et eller andet, så hvis det ligner, at jeg er træt, så er det så fordi, jeg er pissehamrende træt. Men vi har vores crispy caramel fra Bydov Lakrids, så det skal heddes. Og så skal der trykkes ready, man. Ready up. Den er crispy. Og den smager karamel. Perfekto. I believe you can get this victory royale. Ja, 1 HP. Jeg er ikke god for det. Når du er her, i min hjerne er det 1 million HP. Og det er Det er også sandt, at jeg ikke har flere matches. Ja. Nå, men altså, gutter og gutinder. Klokken, den er altså 00:14. Og jeg tror ikke mig og Magnus, vi har godt af at spille Fortnite mere. Så jeg vil sige tusind tak, fordi jeg set med. Det var sådan en lille kort hyggevideo her af Fortnite OG. Altså Magnus,
Jeg synes, at de kunne have gjort det bedre. Men jeg synes, at det er bedre end chapter 5 sæson 4. Bro, alle bedre til det. Altså indtil videre, jeg tror, at vi har jo tabt rimelig meget, Magnus. Det har jo nok også gjort, at vi synes, det er mere end det. Det er rigtigt. Men det er også fordi, at vi har spillet duo squads. Det er rigtigt. Så jeg tror, hvis du har et fuldt squad, hvis du har et fuldt squad, og sådan med gode mennesker, ikke? Altså mig og Magnus spiller vel. Og så tror jeg, der er jo en god ting her. Den er god. Birthday cake. Den kan noget. Ja, men i hvert fald. Hvis man kan stille et fuldt squad, så tror jeg, det er hygge. Altså se, som den her. Jeg tror, de hygger så meget godt. Ej, de så kunne lidt skrive, ikke? Men alligevel. Jeg tror, det kunne være meget godt. Altså, jeg synes, det er godt. Men jeg synes, det er træls, at de ikke har gjort det fuldt ud. Hvad med dig, Magnus? Jeg er helt enig. Jeg synes, de har gjort det godt. Men jeg synes godt, at de har taget det der sidste step, hvor de gjort det fuldt ud. Og lige gjort det, så det er OG movement. Ja, at man ikke kan på Big mens man går. Og der er også lige et duo, så trives. Altså, hvad fuck sker der for det? Altså, kan det være så svært at lave? Nå, men jeg er i hvert fald tusind tak, fordi jeg så med, og ses bare i næste video.